Velkommen til den her video. I dag skal vi køre ATV, og jeg kører bare sådan lidt, så og vi synes hjemme, at den er fucking cool. Og så ja, husk at like, subscribe og alt det der, og så skal jeg bare køre nu. Sådan der. Bum. Og den har 3 gear, så det kører meget hurtigt. Det skal kan man køre biler, det gør det ikke. Kører vi 7. Sætter vi lige noget på, op i træerne. Så står der 3 der. Det kan man gøre lidt hurtigt. Det er ikke meget. Eller jo. Ja, og jeg har en stor med, han er lidt handicap. Så han er også. Det kan godt være, at jeg hører noget snak på grund af, at han snakker meget. Og så det her vi kører, sådan lige. Så er der sådan lige et kæmpe øje. Og så er der sådan en søglænder deroppe. Så den kører vi lige rundt om. Og det gør vi nu. Ind. Det kan godt være, at der ryster lidt, men det ryster meget det. Jeg håber, I kan se. Hold kæft det. Undskyld for det. Hej, det er rødt meget. Det blæser virkelig meget. Det regner også. Der er regnblæser. Det blæser meget. Så drejer vi. Min kan også dytte. Jeg tror, jeg kan få det. Det bliver så meget nu. Og den der klud der. Hvor ryster det ikke så meget?
I ser den lige efter, når jeg lige er kommet hjem. Nej. Så er det stille og roligt lige. Kører 8 kilometer. Mange ting nu. Så kan I lige se. Bum. Bum. Jeg tænker lige, at jeg skal køre en tur lidt mere. Så foran den også. Jeg tænder lige lys ud, så jeg kan se. Og jeg har det lange lys og så er bare for lange. Hold da på skærmen. Det lyser også lidt der. Nå, vi ses i næste video. Husk at like og subscribe. Vi ses.